Jeg er tilfreds med, at vi forsøger at spille roligt i kampen og altså have fokus på vores rytme og koncentrere os om os selv. Jeg er selvfølgelig ikke tilfreds med, at vi er bagud ved pausen. Vi har et par muligheder i første halvleg, som vi forsømmer, og så med de få angreb, de har, at de så får scoret et mål, det er så et mål for meget. Men det er dejligt at se, at vi kan vinde kampen uden at stresse, altså udelukkende ved at have fokus på vores eget spil, spilmønstre, vores positioner, og så hive sejren hjem til sidst. Vindementalitet, hvor vi faktisk har 10 mand, og så går ind og scorer et mål, hvor vi faktisk er i fuld pres, midt op på deres banehalvdel, og viser masser af overskud, og faktisk også spiller med 3 nede bagi. Vi viser, at vi tør at gøre de ting der, og det er også de her kampe her, reservskampe, man skal eksperimentere med de ting, især med de unge, som muligvis på et tidspunkt skal op og spille på A-holdet. Så det var stærkt at se, at de viser overskud til sidst og klør på, og ikke bare stille sig ned og tilfreds med 1-1 med 10 mand på holdet i sidste 10 minutter af kampen. Så det var fedt at se, at vi formåede at vinde kampen på den måde, som vi gjorde. Jeg synes, det er svært at undgå at lægge mærke til en Suhaib Daflawi fra U17. Og han startede også i sidste uge i Sønderjyske og spillede første halvleg under meget vanskelige forhold i Sønderjyske. I dag kører han så 90 minutter på fuld kraft, og selvfølgelig mangler han noget fysik og gennembrudskraft, men altså spilforståelsen og det naturlige spillet, berøringer, bevægelse osv., det har han. Så jeg synes, han var meget i øjenfaldende i dag. Med de unge spillere, som vi har haft med op, både 17 og 19 spillere, som har været med op tit og gør en rigtig god figur, synes jeg. Det synes jeg er en af højdepunkterne for foråret med alle de unge spillere, vi har haft med. Til forskel for efteråret, hvor at vi havde en endnu større trup, hvor der så var mange flere A-spillere med. Som man kigger på foråret, så synes jeg, at de indhop, U19 og U17-spillere har haft, samt dem, der også startet inden de diverse kampe, som vi har spillet, har gjort det utroligt godt. Og det synes jeg et højdepunkt i foråret, for det er også noget, der giver dem noget i forhold til at spille U19, for det er et højere tempo at spille reserve hos kampe, som er seniorbold i forhold til U19-kampe, og det synes jeg har været utrolig mange gode præstationer igennem hele foråret.